I dag er det Kennys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikker sig en gave, for som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Tak. Tillykke med fødselsdagen. Kære elskede mand, kæmpestort tillykke med din 30-års fødselsdag. Jeg er så glad for, at jeg har dig. Din fødselsdagsgave er lidt speciel. Jeg har tænkt meget over, hvad jeg skulle give dig, og mine tanker har været lidt omkring. Du har snakket en del om en del ting, du gerne ville se og prøve. Her er nogle af det, du skal pakke for, som du jo har gættet, så skal vi et sted hen. Ja, det har jeg gættet. Halsteklæde, vand og hue, badebukser. Nej, det skal ikke vinterbade, vel? Ja, spændende at se. Okay. Det er noget for grøn rejse. Ja, hvis jeg i hvert fald ud og køre tog, den tror jeg lidt, jeg havde. Heller. Ja, du lurer. Vi skal til Kiruna med nattog. Nordlysjagt i rensdyrkane. Uha. Er det en... Det er en rigtig god vejr. God vejr. Vi skal ud og rejse. Vi skal. Ja! Godmorgen! Så skal vi til Kiruna. Vi står på Malmø Central Station. Ja, og du skal have din ude i gang med din gave, fordi du har fået en lille rejse. Så det er dejligt. Vi tager snæltoget her fra Malmø til Stockholm, og så har vi 5 timer i Stockholm, og så skal vi med nattoget op til Kiruna. Ja, man ser, om der er sne og is, eller hvad er det lige, hvordan det ser ud deroppe. Ja. Men du glæder dig, ikke? Jeg glæder mig. Du glæder dig? Ja. Det er godt. Snæltoget blev rangeret til perronen en time efter afgangstid. Men heldigvis har vi stadig god tid i Stockholm, inden vi skal videre med nattoget. Det her. Så triller vi langt om længe. En time. Er det en time? Ja, det er 8, og så skulle det være... Nej, en time og 10 minutter forsinket. Okay. Nå. Ja. Nå, så har vi 4 timer i Stockholm. Under 4 timer. Ja. Oprindeligt havde Grøn Rejs booket os på SJ's X2000. Men vi husker,
tydeligt vores køresyge fra sidste tur med X2000. Så vi fik grøn rejs til at booke pladser i Snæltoget til en afgang et par timer tidligere. Godt nok mister vi pladserne i X2000, som ikke kan refunderes. Men hellere det, end at vi bliver køresyge lige fra starten. Det er vores første tur med Snæltoget. Og selvom det er nogle gamle vogne, hvoraf nogle af dem er gamle DSB BCT-vogne fra 80'erne, så er det et fint tog. Der er gode sæder, plads til masser af bagage, gode toiletforhold, og så er der også wifi og stikkontakter, som vi brugte rigtig lang tid på at lede efter. Og så har de også en restaurantvogn. Her skal man huske at reservere bord, da der ellers vil komme lang ventetid på at få en plads. Så er vi, jeg tror vi er halvvejs, men nu sidder vi i Snæltogets restaurantvogn, og vi skal have lidt frokost, hvor man også kan få lidt varme retter. Vi fik bestilt lidt frokost og sad lidt klemt, da to andre havde reserveret sæderne ved siden af. Så du kan desværre ikke reservere et bord for dig selv. Det smager okay. Jeg havde egentlig forventet lidt mere, men det er okay. Det kan spises. Så har vi sættet og spist lidt, og vi har fået lidt at drikke også, og det var meget fint. Det kostede 328 svenske kroner. Det er meget i 220 danske, og man kan godt smage, at det er sådan lidt færdigretter, men det er hyggeligt nok at spise her, og det er okay faktisk. Den bagerste vogn lignede en førsteklasses vogn. Men her virkede det til, at alle kunne reservere plads her. Der var nemlig ingen skilte med førsteklasse. Og det var en skolerejse, som havde de fleste pladser. Men måske nogen af jer ved det. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvis I har prøvet disse pladser. Det er godt, vi ikke sidder så langt fra restauranten. Sidste gang, vi kørte med toget til Stockholm, der var det med X2000, og der blev vi rigtig køresyge. Men det er vi ikke blevet med Snæltoget, så det er faktisk ret dejligt. Og efter næsten 5 timers kørsel, ankommer vi nu til Stockholm. Så er vi i Stockholm. Så har vi 3,5 timer, før vi skal videre med vores nattog til Kiruna. Nu skal vi bare ind i toget og få os en god nat søvn, inden vi når til Kiruna i morgen tidlig. Så
også det, jeg bor. Det her. Så. Jeg håber, man kan se her. Ja, det er bare meget smalt ud og meget højt op, den der seng, hva'? Den er ret højt op. Ja, den der kom lidt mere lys der. Så det var... Ah! Der kom den. Lidt mere lys. Hvad er altså den her? Ah, endnu mere lys. Endnu mere lys. Vi kan se, hvordan det ser ud herop. Hvordan fanden kommer jeg herop? Hvordan kravler jeg lige herop? Ja, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Skal vi prøve at se, om jeg kan... Jeg er sikker på, at det er sådan, man skal gøre. Ja, den her skal måske af først. Sådan der. Nu skal vi lige et trin lidt op. Og så op. Og sidde. Ja, okay. Lidt af... Ja. Det bliver spændende. Ja, vi tager lige på en vandretur gennem toget. Se hvad der er. Det er lidt koldt. Vi kørte til tiden fra Stockholm kl. 18.29. Og det var lige ved spisetid. Så restauranten var allerede fyldt godt op. Vi har selv noget mad med, så vi sparer lige de penge, og så går vi tilbage til kopien. Vi skal bare lige se restauranten over. Der er også åbent kopi her. Toget bestod også af nogle sidepladsvogne og en del liggevogne. Her har vi alle liggepladserne. Her kan du måske se. I sovevogne findes der også et fællesbad, hvor du har nøgle dertil, hvis du har booket en soveplads. Der er god plads i badet, og der er håndklæder og sæbe tilgængeligt. Og så tilbage til vores rum. Så, nu skal jeg skal sove her, så der skal reddes op. Det gør vi lige. Lidt slidt gardin. Desværre kan man ikke se noget af ruderne. Så gør jeg bare sådan her. Så sidder vi i vores coupé. Og vi er i Sverige, så selvfølgelig skal jeg have en marabu. Ja, det skal du ellers. Vi har spist aftensmad. Vi havde en sandwich med, ikke? Ja, vi har lavet noget fra hjemmefra. Sådan rigtig varmølvej. Sådan en madpakke, der har ligget i tasken i hvad? Efterhånden. Hvad, over 12 timer, ikke? Men, ja, men det der mad i den der restaurant, det virkede så kedeligt. Altså, det var sådan, der var ikke rigtig noget. Det er jo færdigretter, de varmer op og serverer på en tallerken jo, så ligesom i det andet. Så, og der var heller ikke nogen borde ledigt rigtigt jo. Nej. Hallo. Ja. Så er du her. Ja, der sidder jeg. Ja. Så for sådan. Nu kommer højt til værs. Ja, det er faktisk ikke så slemt at sidde heroppe. Nej. Det er ret blødt. Vi har brugt det ene her sådan en okay, god madras, hva'? Ja. Det er da ikke tørre. Bare lige, så skulle du ikke falde ud. Ja. Sele på. Spænd fast. Så kører vi. Godnat. Godnat. Good morning, everyone. So the time is 5:20 a.m.
and we have now turned on our speakers in our sleeping cars. The train are currently 2 minutes before of schedule, so our next stop is going to be Boden in about 25 minutes. For all passengers that are travel further north to Gällivare, Kiruna, Abisko and final station Narvik, you switch train in Boden. Så Boden in about 25 minutes. Ja, yeah, klokken er i hvert fald meget tidligt lige nu. Næsten 5:30. Men vi bliver nødt til at stå op, fordi at vi skal åbenbart skifte tog. Der er jo noget med, at der er et godstog, der blev afsporet her for en måneds tid siden. Så der er noget jernbane, der skal genopbygges, og så er der togbusser på noget turen fra Abisko til Narvik. Men vi skal så kun til Kiruna jo. Men så er der noget med, at sovevogne og liggevogne her, de kan ikke køre til Kiruna og Abisko, hvor man godt kan køre med tog. Det er fordi, at sove- og liggevogne, de skal serviceres i Luleå. Så derfor skal vi skifte over til et andet tog med sædepladser de sidste 3 timer af turen. Det er lidt ærgerligt, man lige får ødelagt søvn på den måde, at man ikke lige kan lade sove og ligge vågne og køre hele vejen, men det er åbenbart VY's beslutning. VY, det er jo selskabet, vi kører med. Det må være det tog, vi skal med. Der holder vi siden af. Hvad var det, du sagde? Der var minus 19 grader, ikke? Jo, minus 19 grader. Jeg må sige, altså, hvad hedder det? Jeg skulle til at sige sæderne, nej, men madrassen, det er dejligt blødt. Altså, man lå rigtig godt i toget. Det vil sige, det er den bedste madras i en sovevogn, vi har prøvet, synes jeg. Du har prøvet, jeg lå ikke på sådan en, jo. Var den ikke god? Nej, den var ikke god, den var dum at lægge på. Men nå, det var også den nederste. Det var den nederste. Men den, du lå på, det var en rigtig madras. Det var, der var du heldig. Nå. Det er så koldt her. Se, det er så koldt her. Altså, det er her, hvor vi er lige nu. Ja. Selvom vi var meget trætte, var der dog andre, der var mere morgenfriske end os. Resten af turen varede cirka 3 timer, og vi måtte selv købe morgenmad ombord, da morgenmad ikke er inkluderet i sovevognene hos VY. På denne del af turen var der ingen restaurantvogn, men en kiosk, hvor der kunne købes lidt at spise. Sådan en morgenmads sandwich. Altså, jeg tog noget for det kolde. Jeg har ikke taget deres morgenmads sandwich, for den så virkelig tør ud. Jeg har taget sådan en wrap, ikke? Med rensdyrkød. Smager lige okay. Jeg har kun taget 2 bidder. Og resten af wrappen, der er der faktisk ikke noget. Det meste af turen foregik i mørke, da solen først stod op efter klokken 9. Og på køreledningerne kan man godt fornemme frostgraderne. Minus 21 grader lige nu. Minus 21 grader. Temperaturen var på omkring minus 21 grader. Det er lidt mærkeligt.
så Ankitas øjenvipper og mit skæg blev allerede efter få minutter pyntet med frost. Godt nok er jeg lige fyldt 30, men jeg havde ikke troet, jeg ville få hvidt skæg allerede. Hvorfor er dine øjenvipper ikke sådan? Jeg ved ikke. Så sætter vi os lidt ned. Ej, det er frost. Skal vi ikke sidde her? Men så er vi på det hotel, vi skal bo på, Camp Ripon. Og gennem Grøn Rejs, det er jo der, Ankita har booket hele rejsen. Der havde vi også noget transfer med noget taxa hertil. Ja, klokken er vel snart 10. Ja, 9.52, og vi kan jo først tjekke ind efter, eller i hvert fald ved 16-tiden. Så vi skal finde på, hvad vi kan lave indtil klokken 16. Indkørslen til Kiruna station gik af en lille omvej, da banen er blevet bygget om her på grund af verdens største jernmine, der ligger her i Kiruna. Her har den ligget i over 100 år, og netop også årsagen til, at byen i Kiruna blev skabt med den store arbejdsplads. Og flere gange om ugen kører lange og tunge godstog med jernmalm fra minen i Kiruna og ud til havnen i enten Narvik eller Luleå. Ofte mellem 8 og 9.000 tons, fordelt på over 60 godsvogne. Udgravningen af minen er desværre nu nået så langt ind under byen, at Kiruna er i fare for at styrte sammen. Derfor besluttede kommunen for over 10 år siden at flytte byen og deres 18.000 indbyggere 3 km østpå til en ny placering. Da Kiruna opstod netop på grund af minen, så er det byen, der skal flyttes, og ikke minen. Flytningen består også i at flytte de gamle bevaringsværdige bygninger, som for eksempel kirken, der er fra 1912. Den er en af Sveriges største kirker, bygget i træ. Og i 2025 skal den skilles ad og flyttes til den nye by. Den første bygning, som stod færdigt i den nye bydel, var Rådhuset. Den har fået navnet Krystallen og er tegnet af det danske arkitektfirma Henning Larsen. I de samme dage, vi var i området, afholdte Kiruna deres snefestival, hvor der var bygget sneskulpturer. Flytningen af Kiruna kommer til at ske i flere etaper, helt frem til det næste århundrede. Så heldigvis kan vi stadig nyde den gamle bydel i nogle år endnu. Og det meste af den første dag brugte vi på at gå nogle ture, da vi først kunne tjekke ind på hotellet kl. 16. Så nu er klokken 3:30, og først nu kan vi få lov til at tjekke ind. Vi ankom jo her om morgenen jo. Håndtaget er koldt. Det er, der er et lille tekøkken også. Og en mikroovn, hvis det er, vi vil have færdigretter. Ja, der er der ekstra seng også. Og så lige, så man lige kan sidde, og så tv. Nå, det ser da dyrt ud. Ja. Hvad har du? Hvad har du lavet? Jeg har brugt alt for mange penge. Nej. Så er der et par timer til, vi skal på nordlysjagt, og vi skal ud og køre i rensdyrkane. Så det glæder vi os til, men jeg tror ikke, vi får set nordlys, fordi at det er overskyet og lidt tåget. Så vi må tage det som en oplevelse, og så må vi se nogle af de andre der, om vi får set nordlys. Turen ud til rensdyrene tog længere tid, end vi lige havde regnet med. Cirka en times kørsel i bil fra hotellet. Rensdyrene var ude i et større skovområde, som tilhørte de samer, der er de oprindelige folk fra Lapland. Turen igennem skovområdet blev med deres sneskuter, der trak os i nogle slæder. Efter kort tid dukkede det første rensdyr op, og efterhånden kom der flere og flere. De følger efter os. Sameren, som trak os på sneskuteren, kaldte på dem, så dyrene vidste, at der var mad.
og jeg må indrømme, jeg blev først lidt nervøs, da sådan et dyr kom tæt på mig. Men det var sgu lidt hyggeligt og lidt sjovt, da de fulgte os. Hold da op, hvor er der mange. Hold da op, hvor er der mange. Det var så sjovt, som en større flok hunde, der ville lege. Hold kæft, hvor er det vildt. Og pludselig var der lidt over 100 rensdyr omkring os. Og til sidst stoppede vi op, så vi kunne fodre dem. Kan du fortælle, hvad du fodrede dem med? Det er sådan noget vildt mos. De var som hundevalpe, der ikke havde noget tålmodighed. De hoppede op og ville bare have fat i mad. Hvor er den? Hvad siger du? Hvad er den på hovedet? Ikke sød den hvide? Ja. Ja, den er så sød den hvide her. Hold kæft, hvor er det vildt det her. They have the answer. Det ligner en, der snotter. Det er du også snotter. Den ene af samerne kom tilbage med slæden fyldt med dyrefoder. Kenny og en anden turist hoppede op i slæden og hældte fodret ud, mens de kørte afsted i skoven. Alle rensdyrene skyndte sig efter, mens vi andre blev tilbage. Senere gik turen tilbage, hvor vi startede. Halløj! Desværre blev der problemer med motoren på snescooteren. Motoren blev meget varm, så derfor måtte de kaste sne på den for at køle motoren ned. Det gik langsomt fremad, men vi måtte gå det sidste stykke. Ja, men så kunne den snescooter ikke mere, så vi skal gå de sidste 150 meter tilbage. Heldigvis kun 150 meter. Ja. Fordi vi har været 2 kilometer væk fra basen, eller hvad man siger. Vi kunne lige nå at få varme i hytten, inden vi skulle ud på slædetur med rensdyrene. Samerne er nomadefolk, hvilket vil sige, at de flytter fra sted til sted. Før i tiden rejste de derhen, hvor renerne var. De vilde rener vandrer ud til kysterne om sommeren, mens de om vinteren bliver længere inde i landet. Og måden samerne rejste på om vinteren var ved at kæde flere slæder sammen med rensdyr og vandre. Ligesom vi gør her. Det er så hyggeligt det her. Og lige her befinder vi os på en sø. Og det eneste, vi manglede, var nordlys. Men vi er jo desværre ikke herre over vejret. Man kan sige, at disse samer avler rensdyr, da det er deres levebrød. Derfor fik vi også lov til at smage på rensdyrkød i deres telt, som også kaldes en lavu. Der var lavet bål, og det havde en primitiv og hyggelig stemning, da vi blandt andet sad på rensdyrskind. Så er det morgen. Og jeg har nærmest kun sovet i 6 timer gået fra, fordi vi kom hjem klokken 1:30, lidt over 1:30 om natten. Fordi at det sted med rensdyr og alt det der tur, vi var på, det lå cirka 1,5 times kørsel herfra. Så vi skulle have været her klokken 12, men alting trak ud, og det var også skide hyggeligt. Det var mega sjovt at fodre de der rensdyr, og
og vandre med dem, eller hvad hedder det, ud og køre med sådan en kane der. Og så bagefter, det var sådan lidt mærkeligt, vi skulle så ind i sådan en tipi og sidde og spise rensdyrkød, efter vi har set rensdyr. Men sådan er livet engang. Men det var skide hyggeligt. Og nu skal vi så over på receptionen og få, altså her på hotellet og få noget morgenmad. Her klokken 9. Og vi var her altså klokken 1:30, ikke? Og vi, ja, jeg tror, vi faldt i søvn klokken 2, så det er sgu lidt hårdt. I don't mind saying I rolled out of bed and I rolled up. Ooh, stretch my back and legs. Well, now what did the younger me become? I make some coffee and a plan, and I decide on oats and eggs. Blow my cares away. Stinker det? Det stinker rigtig, rigtig meget. Og det er ikke fordi, at jeg synes, at rensdyr, det er altså, de ædte ulækker, men det lugter rigtig meget rensdyr. Det er helt afsindigt. Altså, det sidder i alt. Et af vores tøj, det lugter af rensdyr. Det gør den her altså også. Ja, pff, ja. Jeg ved ikke, om det er rensdyrene, der har gjort mig syg, men jeg er sgu blevet lidt syg fra i går aftes. Lidt sløj i halsen. Så øv. Vi brugte dagen på at slappe af med lidt kortspil og noget varm kakao i håb om, at jeg fik det bedre i løbet af dagen. Havde du ikke lige taget et kort fra mig? Ja. Jeg var stadig hurtig. Nu har jeg også noget. Kan du ikke finde ud af, at... Du kan ikke finde ud af at give kort. Dagen efter gik vi en tur for at få lidt luft, da jeg havde fået det lidt bedre. Ligner sådan en af sådan en vat. Ja. Vi gik ned på stationen for at se, om der var noget tog at spotte. Senere på aften sad vi på hotellets restaurant og fik lidt lækkert at spise. Aften den 28. januar, og jeg har lige kigget på min app. Den siger, at der er 11% chance for nordlys. Hvis vi er heldige, så er det i dag. Ja. Og ellers så må vi se det en anden god gang. Ja. Vi tog ind på hotellets spa, som er virkelig lækkert. Men desværre måtte vi ikke filme her. Der er blevet spottet nordlys her i Kiruna på sådan en webcam, man kan følge. Og I har desværre ikke set noget endnu. Men vi har lige været i sådan noget spa, hvor vi håbede på, at vi kunne se noget nordlys derindefra. Det spa, det er skønt. Jeg håber, vi kan få lov at få set noget nordlys, inden vi skal hjem i morgen. Vi skal hjem i morgen. Det er nok usandsynligt, desværre. Men pludselig dukkede der en smule nordlys op. Desværre var det så svagt, at kun et kamera kunne opfange lyset. Hvis I kan se det, så er det altså meget svagt nordlys, så det er ikke særlig meget. Jeg håber, vi kan se lidt mere senere. Meget svært, desværre.
Åh nej, det er ikke et klip, jeg har fra YouTube. Bare så folk ikke tror, jeg har hukket. Og den er også blevet lidt utydelig igen, ja. Wow. Hvad tænker du? Det er egentlig flot, men altså, det er jo meget lidt. Og det er også, det forsvinder også hurtigt lige nu. Ja. Så har vi set nordlys. Men vi gik bare rundt. Nå, ja, der er ikke noget nordlys. Så står vi, så finder vi en anden turist, der står med kameraet og filmer op. Og så spørger, har du set noget? Ja, prøv at se der. Så jeg kan ikke se noget, men han kan se det i kameraet. Det kan man også åbenbart i mit kamera. Men vi kan ikke se det med vores eget blåt øje. Altså. Jeg troede, man kunne se det tydeligere. I dag. Så nu siger vi farvel til, til det her hotel. Vi skal i hvert fald tjekke ud nu. Ja, Kenny siger ikke så meget, fordi han har fået lidt ondt i halsen. Men det har været en fin tur, en god tur, som jeg kan fornemme for Kenny. Så det var meget godt. Det var en god fødselsdagsgave. Men det er en smuk dag. I dag faktisk. Men det er først i aften vores... I aften vores tog. Ja, vores tog går i aften. I aften klokken 18:29. Ja. Så der er lidt tid endnu, klokken er 11 nu. Det var sådan en flot morgen. Så vi havde planer om at besøge et ishotel, hvor det meste er lavet af is. Det lå ikke så langt fra vores hotel, så vi tænkte, vi godt kunne nå det. Men pludselig... Du kan ikke se noget. Nej, ikke rigtigt. ...trak det op til stormvejr. Fra den ene yderlighed til den anden, og vi måtte blive på hotellet resten af dagen, indtil vi skulle afsted. Så ja, skal vi hjem. Vores tog er allerede kommet til perronen en halv time før. Og vi skal desværre skifte i boden igen, ligesom på udrejsen. Det er jo lidt noget møg, synes jeg. Så. Og når vi nu ikke har sovevogn herfra, så kan vi da ligge ned her, hvis det er. Men mindre der kommer andre. Ja, tog skulle jeg normalt have kørt fra Narvik jo, men der skulle have været togbusser mellem Narvik og Abisko på grund af en afsporing. Og fra Abisko ville der så være tog. Men nu er der hverken tog eller togbusser på hele strækningen mellem Narvik og Kiruna på grund af snestorm. Så vi er lidt heldige, at vi stiger på her i Kiruna, fordi de andre, der skulle have været med fra Narvik og Abisko, de skal have ombooket deres billetter til dagen efter eller til en helt anden dag. Det er lidt ærgerligt, men vi er heldige, at vi kan komme hjem. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det fyrer virkelig meget. Det er virkelig en hård snestorm lige nu. Men det skulle være endnu værre derfra ved Abisko, hvor toget skulle have kommet fra. Ej, det rykker i toget. Ja. Det rykker i vognen. Det gør lidt sådan lidt... Ikke så meget, men man kunne mærke det. Ja. Jeg synes, det har været en super, super god tur. Bortset fra, at jeg blev syg de sidste to dage her. Men turen herop, det var lidt øv, vi skulle skifte i boden klokken 5:44 om morgenen. Altså, så vi har ikke fået ordentlig søvn. Og det fedeste ved turen, det var altså at se de der rensdyr. Den måde, som de samlede sig om en og hoppede op som hunde. Altså, det var helt vildt. Jeg synes, det var noget af det vildeste, jeg oplevede, ikke? Det eneste, der manglede der ved kaneturen eller slædeturen med rensdyrene, der skulle jeg lige haft noget nordlys. Men det fik vi så at se, var det to dage efter i går, ja, hvor jeg var syg. Men vi skulle ud og se det. Det eneste, vi sådan ikke rigtig lige nåede, det er at se ishotellet. Det skulle vi have gjort i dag jo. Men der var snestorm, så vi kunne ikke komme nogen sted hen. Og med min hoste og feber og det, jeg har, så var det nok en god del, tog det ud. Så vi blev på hotellet og spillede lidt kort, og nu er vi så på vej hjem i det her sidevognstog, og så skal vi så sove
godt i nattoget fra Boden. Vi er med at bestille mad, eller vente på mad. Noget kikærtegrød og noget grillet kylling. Så det er det, vi står og venter på. Så er der mad. To Stockholm, coming to Boden 2213. So next stop, Boden platform, right side. Der ser glat ud. Det ser glat ud. Sådan der. Så kører den. Så er toget forsinket til 22.52. Den skulle have kørt 22.13. Og vi står herude i kulden. Vi kan ikke komme ind og få varme nogen steder. Det er i hvert fald koldt. Det er i hvert fald koldt. Jeg ved ikke, hvor mange minusgrader, men... Og så står her, og det blæser. Det gør det endnu koldere. Nå, vores tog er yderligere forsinket. 23.10. 23.10. Ja. Så det er en time forsinket, og den kører nok over en time forsinket, for den skal lave omløb her. I hvert fald en sovevogn her. Kan du se, hvad der står? 10. Jamen, så er det jo perfekt. Ja. Goodie, goodie. Så skal vi hurtigt række op, og så er det bare i seng. Hvad sagde du, række op? Jeg tror, jeg er opvasket. Vi mener, vi skal række op, og ikke række op. Vi skal række sengen op. Række op. Godnat, jeg er træt. Vi nærmer os Stockholm, hvor vi herfra tager videre til Danmark med X2000. Jeg var stadig syg og hostede meget, og derfor blev der ikke filmet så meget her til sidst. Så jeg vil her sige tak, fordi I så med, og håber, I har nydt denne video. Og I er velkommen til at se flere af mine andre film her på kanalen. Og til sidst vil jeg lige nævne, at vi på vores to forsinkelser på over en time med både Snelltoget og med VY Nattog, fik kompensation fra Interrail allerede 45 minutter efter, at jeg havde sendt formularen. Det var noget hurtigere end sidst. Tak fordi I så med, og følg med på Kennys Film-kanalen. Vi ses. Hej!